Sådan der. Ja. Gas animation. Ja. Start en bank. Ja, okay. Jeg har sagt til ham der, hvad vi går. Ja. Okay. Sådan der. Er det her Ironheart? Ja. Okay. Ja, okay. The pit. Ja, det er to pit, ja. Vi skal lige vente på... Helvede. NPC, så jeg kommer ud. Gå hurtigere for helvede. Tryk med slow motion. Tak. Min bedstemor går hurtigere end det der. Ah, okay. Det tror jeg faktisk. Det der, det er ikke sådan noget. Hun løber. Se det heller ikke helt sådan noget. Oh god. Motorcykel for mig. Ja, jeg vil aftage dig. Ja. Okay, det vil jeg også. Du har den ikke. Nej, men jeg vil være outsider på den. For helvede, så får jeg den der vælge favorite. Du er så god til at aftage dig. Ja. Here we come. Okay. Ja, okay. Helvede, pit på passe. Oh god, jeg kom til at bruge en hel masse knapper, jeg ikke skulle have brugt der. Hvorfor det? Jeg kom til at absorbe. Og sådan. Du havde brugt den der engineering shield, tronic shield. Det skulle jeg ikke have brugt der, det var pænt fail. Ej, det er virkelig nerfed. AOE, det er virkelig træls. Jeg har det egentlig, altså når jeg ikke har de rigtige talenter, så er jeg egentlig ikke engang særlig god. Jeg ved. Når jeg har shockwave og... Du skulle måske have valgt lidt flere AOE til det her. Ja. Jeg har også bloodbath for det. Hey, ven, jeg kan sætte crystals der. Okay, vi Så smid skal... den væk i stedet. Ja, vi skal spread den ned. Så. Ja, han ved godt, hvor han skal hen. Du skal hen til springerne, og han tager den sidste. Ja. Okay, bare her. Okay, skal jeg komme ind til jer og sætte nogle gyms eller sådan noget? Nej, det er fint, det er fint. Kan jeg lige så godt, Okay, jeg han kan har det allerede sat en gym her, som der stunner dem. Lige en Find gang. din plads, warrior. Okay. Jeg synes ikke rigtigt, jeg får noget her. Okay, okay, jeg tager den der hårde spy. Okay, Han hvad om fanden bag gør den her. her? Ja, han har. Jeg kan have potion her. Jeg mener, det er defeat. den. Er det ikke den, der Trace. giver speed, når du dræber noget? Jo. Ja, for fuck. Sådan. Ja, så vil du få bolde den her. For hvad? Den her. Så er det en gym med dig. Nå, tak. Jeg er i gang med den her hårde opportunity test. Okay, sådan der. Jeg var ikke til den der, hvor vi skal evakuere dem der. Det er virkelig noget. Jeg håber virkelig bare, det er, hvor vi skal sørge for, at de ikke smadrer hus. Det er lidt Ja. dejligt. Det er nemt. Jeg håber, vi skal evakuere bank. Dagen Fuck. der. Han står lige her ved mig. Ja, lige præcis. Take me to the town hall. Det er nok det tomme. Jeg ser lige, om jeg rent faktisk får nogle fjender. Ja, det gør jeg. Han er fucking... jeg så rigtig herinde. Okay, sådan der. Kan jeg bruge Heroic Leap, og så kan jeg stadig følge med? Nej. Han er ikke ready. Kom her. Hvad går den lige op til Town Hall for? Hvad ved de der? Jeg går op til town hall med ham her. Thank Ja, you. men- Sådan. Hvad vil fjenderne op på Town Hall? Det giver jo ingen mening. Jeg er lige glad, jeg nakker den bare lige hurtigt. Sådan der. Ja, tak. Sådan som muligt. Jeg er klar resten. Ja, Toppe, hvis du går herhen, så har jeg sat sådan en gym her. Ja, jeg kan godt se det. Ligesom hvis bare eller sådan noget. Men det er ligesom sådan, jeg når aldrig at nakke fjenderne. Hvis jeg står her, så kommer fjenderne her. Så når jeg aldrig nakke dem, før de nye kommer. Okay, der er fucking mange fine herovre. Sådan der. Så du ikke lige blive ordentligt alle sammen. Aner Åh ikke. nej, der kommer en tank over mig. Shit. Sig til, hvis du har brug for hjælp. Jeg har brug for hjælp. Okay. Ikke engang eller andet, det var fordi, jeg har fucking mange fjender, så der er sådan en tank lige ordentligt. Ja, Ja, Nå ja, du har altså, godt. det er ikke fordi, jeg er damaged eller noget, det er bare fordi, Nu kommer der også en brute. det er bare fucking lang tid for mig. Satans, der er mange fjender der. Hvad? Der kommer også lige en af de her pisse irriterende brutes. Oh shit. Skal vi ind?
Okay, kan du ikke bruge din call to arms? Jo. Den. Nice. Vi fik også lige fuld HP altså. Ja, dejligt. Honor Så Brute er skal lige virkelig til- bare bitch. Så skal jeg lige tage popsen, jeg fik. Okay, sådan der. Okay. Det var den Brute. Okay, sådan der. Du kan tage resten. Ja. Og sådan, så det ikke mere. Hvordan der under Rory nede ved mig? Jeg troede vel, du havde brug for hjælp. Ja, okay, det havde jeg vel også. Der er ikke flere fjender med mig. Jeg hader, når jeg kommer til at trykke 8, når jeg skal trykke 7. Det er virkelig træls. Ja, det kan jeg godt. Jeg har sådan mainly 2 steder, de her fjender kommer fra. Det er virkelig træls. Seriøst? Du bliver ved med ikke at være nogen. Seriøst. Okay, jeg finder ham her, Terrified. Worker der. Men der er slet ikke, der er ikke en eneste fjende. Jeg har masse. Jeg har overload. Ja, okay, Jeg jeg evakuerer har ham 4. her. Det er mere end standard, vil jeg sige. Der står plejer en ikke at have klar. fire. Kom ud med dig, dit svin. Please take me to the town hall. Tak. Snak ordentligt. Nej. Tro på det. Ja, jeg går også lige hen og tager ham der opportunities der. Man skal ikke tro, han kan noget, fordi han er usynlig. Med hurtigere. Jeg ved ikke, om man kommer... Jo, det gør han. Det var godt greb, det der. Der er den der. Okay. Thank you. Tak. For det. Jeg kan godt lide, de tør ikke bevæge sig rundt, men alligevel går de rundt, indtil en af os hjælper dem. Men de tør alligevel ikke gå op til town hall. Ja, nemlig. Det Jeg tror, det er ham, der han render forbi det her springvand her, for at rende ned igen, for at komme op til town hall. Jamen okay da. Ja, jeg tror heller ikke, jeg får flere fjender nu. Jeg har fucking mange fjender nu. Ja, okay, godt. Rigeligt. Okay, nu kommer der her. Jeg kan virkelig ikke lide, at vi kun er på 377. Nej, det det er ikke for godt. Det skal blive bedre, ellers så er vi... Nej, der virkelig kommer en ikke tank over mig. De er også pænt meget. Oh shit! Shit, jeg var nede på lavt HP der. Fuck, det var heldigvis lige nede på 400, så fik jeg lidt fuld HP lige efter Ja. at poppe. Det var godt. Jeg lige efter at poppe alle mine spils. Ja, kommer der jeg. kommer der boss. Jeg fik lige tanken. Hjælper med brud. Ej, så blev han ikke ramt af det der. Det er bare ondt. Hop op i luften, og så undviger han mit kataklysm. Det er dårlig stil. Nu skal han godt nok få smæk, han skal. Ja, det er hvad du får. Hvordan blev mus af? Nå der. Hvad der finder her med. Ja. Ja. Boy, jeg er støvet for den mest OP-spil nogensinde. Rain of Fire. Nej. Ikke mere. Overhovedet ikke mere. Yeah. Har jeg flere fjender her? Ja, okay. Og jeg havde væk den her lommermælpassage, jeg kan Ja. så fik han så. Eller, nej, er det ikke Luna for det? Nej, det er lommerbæl. Det får en økse i hovedet. Ja, Nej, det er også en opportunity. der kommer sådan en fjende ad gangen, så om de bare gerne vil dø. Der er en terrified worker, jeg kan ikke få fat på ham. Jeg kan lige om lidt. Ja. Ja, jeg kan muligvis også. også. Fjender med mig, nu er der 4 fjender, jeg lokker mig lige. Ja, jeg skal nok tage ham så. Okay. Jeg tror godt, jeg kan det. Jeg har alligevel også taget 2, så Ja, han løber ned mod dig. Fantastisk. det kan være, han vil have, at jeg gør det. Godt. Jo. Er der nogen, der hjælper mig hernede? Jeg... Okay, jeg ser, om jeg ikke også lige kan tage ham. Kom her. Ja, sådan der. Jeg har ikke flere spils. Sådan der. Sæt egentlig bare Rain of Fire for at skade alle, så vi får VP for det. Ja. Pænt genialt. Er der er også fjender op ved Town Hall? Hvad er det for noget? Det var det, du sagde lige før, jo. Ja, men det er virkelig, jeg har 3 steder, jeg skal snakke fjender fra. Det er ikke særlig sjovt. Er det for dig? Hvad var den sidste rare? Hvad laver han? Det ved jeg ikke. Han står på sit sted. Det er godt. Det skal han også. Der er 41 sekunder tilbage.
Ah, vi er kommet pænt højt op nu. Ja, det går Det skal fint. hjælpe lidt, vi er næsten fordobbelt. Vi er oppe på 600. Nu kommer der en tank med mig. Hvis jeg lige kan nå på nakke den, så er det pænt godt. Det kan du godt. Når Bortset fra, tiden jeg går, så har vi har alligevel clean up tid. Nå ja. Så får jeg da den. Den giver også pænt meget. Nå nej. Hver gang der kommer en tank, så kommer der altid noget skide irriterende på. Så jeg får helt. Har du en tank på dig? Nu kommer der 5 også en boss. Ja, det er den der Et brute. eller andet AOE, sådan at jeg sørger for, at jeg også har ham med. Ja, skal jeg komme og hjælpe? Ja, tak. Skal lige se, om jeg kan få lavet Kom. her. Okay, nu er det clean up, så nu er det egentlig bare at nakke alt. Jeg har en tank herovre, så har jeg også bossen. De giver sikkert nogle stykker VP. Jeg tror godt, du kan klare dig selv. Ja, Kan du ikke? Ja. Jeg har sådan en lille chat heroppe endnu. jeg tror også på Bloodbath, så går jeg amok. Så stunner jeg lige hele lortet, så trykker på den her, og så AOE jeg lige. Sådan. Så kommer jeg på. Okay, jeg er ikke engang Men fat på Warrior, bossen. han har også et par... Jeg ved ikke, hvor meget bossen giver den alligevel ikke. Ret meget. Er der nogen oppe på Town Hall? Nej. 600, det er der ikke. Det er vist kun Okay, sådan noget der. Så er jeg færdig herovre. Ja, nej, der er Nej, lige. det er du ikke. Deroppe. Ja. Okay, så cirka 800. Det er ikke godt nok. Det Au. er bedre. Au. Og eneste gang, jeg tager morgen op, så bliver jeg bare damage af et eller andet lort. Og så lige om lidt får vi 75 eller sådan noget. Ja, der. Okay, det er sgu da fint nok, vi er ikke engang færdige med bossen nu. Nej, men bossen giver kun 50. Så når vi det ikke. Nej. Det bliver ikke gold. Fedt. Fuck mig nederen. Det er bedre. Skal vi lige lave Toby pop her? Burde egentlig først gøre det på selve bossen. Whatever. Det er lige meget. Den har også lige så meget HP. Men mere HP end bossen. Det er noget. Så er det her, det er jo teknisk set. Ja, det er svært med bossen. Så. Og sådan der. Og så kommer bossen. Dø. Det er neden den der ting, der ikke giver noget. Ja. Hvis den også har givet 50, så har vi været så meget guld. Det har været fantastisk. Det gør den så ikke. For helvede, så bruger jeg lige en eller anden sådan ikke for execute. Det gør ikke noget. Shit, man får egentlig kun skræmmel i det her. Ja, så Ja, var det gik så jo var det så det. fantastisk. Det var så den Garrison Invasion der. Ja, vi mangler kun 44. Og den kan vi ikke bruge til en skid ellers. Prøv alt muligt lort her. Battles of Banner and Sack, der fik jeg bare sådan en masse lort i. Man får egentlig kun Og så currency, fik jeg hvis noget du mere får lort i silver. den anden. Jeg mener ikke, der er chance for at få enten currency, hvis du får silver. Nå, men vi ses.